Hej, jeg hedder Mads Åkvist, jeg er 20 år, og jeg kommer fra Herlev. Vi er kommet fra Horsens af og valgt at komme her til Helsingør og i hvert fald spille frem til sommer. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Det er jeg sikker på, at nok skal blive godt. Jeg har valgt at komme til Helsingør på grund af, at jeg gerne vil spille med et hold, hvor der bliver spillet god fodbold. Jeg vil gerne glæde mig tilbage ved at spille fodbold. Det er derfor, jeg har valgt at komme til Helsingør, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i kamp.